Og dermed farvel og tak til 3+-seere. Nu er vi kun på pay-per-view-signalet. Mikkel Kessler skal i gang med det, han kalder mit livskamp. Alt eller intet, en viking mod en kobraslange. Slår slangen til, eller hugger vikingen kobraslangen ihjel? Mikkel Kesslers 11. VM-kamp i træk. Ingen kan være i tvivl om, at han er langt mere erfaren og rutineret i VM-sammenhæng end Carl Flott. Men Carl Flott har en højre hånd, der er uhyggelig. Mikkel skal lægge pres på Carl Flott fra starten. Magter han det? Rots udnytter fra starten sin lange rækkevidde med venstre. Mikkel normalt med et godt benarbejde. Jeg vil gerne have hans højre hånd lidt højere op til hagen. Frotz lufter sin højre hånd. Slangestødet, kobraen. Og der kom højre hånden fra Frotz. Den bed ikke på Mikkel rigtigt. En bevægelig Kessler, varieret. Arbejder godt med venstre hook, Kessler. Tydeligt, hvor længere, langt længere rækkevidde Frotz har. Mikkel lægger pres på Frotz, som han skal. God dyb højre fra Mikkel Kessler. Arbejder godt med benarbejdet, Kessler. Men den er langt den venstre fra Frotz. Stempler sig ind på Kessler. Og se, hvor lavt Frotz parader hænger. Første indstilling til Frotz. Frotz ryster på hovedet. Det bider ikke, siger han, men mund dog ikke. En flot start på denne VM-kamp. Højt tempo. Der kom højre hånden fra Frotz. Og en erkendelse fra McCracken, Frotz træner, som jeg også ser første omgang. Du bliver nødt til at være mere flittig. Du må lave lidt mere, bliver der sagt til Carl Frotz. Og udnytte din rækkevidde bedre. En første omgang, som jeg ser kneben til Kessler. Og det er Kessler, der forsøger at piske tempoet op hele tiden. Lægger pres på Frotz fuldstændig, som han skal.
Fantastisk 1-2 kombination fra Mikkel. Han må ikke tage den højre parade. Godt. Glimrende højre venstre kombination fra Mikkel Kessler. Fortsat lidt besvær med at følge med i tempoet, synes jeg. Et voldsomt tempo, Mikkel Kessler kører på her fra starten. Der kom højre hånden. En Mikkel Kessler struttende af selvtillid. Offensiv, aggressiv overblik. Men han tager chancer stadig med den lidt flagrende højre parade. Der kom højrehånden fra Frotz igen, men traf ikke målet. God kombination igen fra Mikkel Kessler, men alt for lave parader, synes jeg. En VM-kamp på et meget, meget højt niveau på det her tidlige sted. Utrolig serie af Mikkel igen. Mikkels omgang. Men Frotz rammer også Mikkel hårdt et par gange her. Specielt den ene gang med højre hånden helt over ved øret. Arbejder godt med venstre jabbet, Mikkel. Frotz udnytter stadig sin lange rækkevidde til at holde Mikkel på afstand. Mikkel skal tættere ind og presse Frotz mere. Der. Ens Mikkel Kessler strutter selvtillid og optimisme. Fremragende boksning. Han er væk. Ind at ramme dybt, og i samme øjeblik Frotz slår til, så er Mikkel danset væk. Det er Mikkels kamp, det her indtil videre. Hey,
Kessler lever højt på sit store repertoire, sine hurtige ben og sit overblik indtil videre. Kører simpelthen et gear hurtigere end Frotch. Der kom venstrene så højere end for Frotch. Nej, hvor kom den hurtigt. Kisterne over glider af. Fyld op med højre hånd, Mikkel. Fyld op med den. Der er åben hus. Frem med venstre, og så fylder du op med den højre, Mikkel. Er vi enige? Ja, som det blev sagt fra McCracken til Frotch, du bliver nødt til at neutralisere det jab, som Mikkel Kessler har, ellers har du ingen chancer. Og som Jimmy Montoya sagde til Mikkel Kessler, du skal slå dit jab flere gange, ikke kun én gang. Sådan. De tre første omgange har jeg alle til Mikkel Kessler. Kører et fantastisk tempo, Mikkel. Det eneste, jeg ikke bryder mig om, det er den højre parade. Den ligger så lavt. Frotch arbejder godt med sit lange venstre jab i øjeblikket. Frotchs bedste omgang indtil nu. Der kom højre hånden. Kombination af Mikkel og Frotch var igen. En fantastisk VM-kamp på et meget, meget højt niveau. Den kanadiske kampleder har stort set ingenting haft at lave. Yeah.
Messecenter Herning Kåre. Mikkel Kessler lyder det takfast for 10.500 tilskuere. Og Mikkel låser klogt. God kombination igen fra Mikkel Kessler. Slutter omgangen bedst. Fort startede bedst. Mikkel sluttede bedst. En Mikkel Kessler, der har gjort alt det rigtige stort set i starten af fjerde omgang, hvor han lidt i vanskeligheder den første halvdel, men kom godt igen mod slutningen, og med lidt god vilje vandt han måske også fjerde. Måske var det lige, men Mikkel er stadig ovenpå. Kom så med højre hånd, Mikkel. Uha. Der bliver han fanget af Frost venstre. Og Frost forsøger at følge op. Frost har ramt det på gange, men tilsyneladende bider han slag ikke helt så meget, som man kunne have frygtet. Og det er Mikkel, der konstant angriber, konstant presser VBC-verdensmesteren. En værdig udfordrer. Er han på vej til at generobre den titel, han tidligere har haft? God højre for Mikkel. Pres ham op i hjørnet. Op i hjørnet med ham. Der kom højre hånden flyttet, Mikkel Kessler. Mikkel er ramt. Mikkel er såret. Glider, bliver ramt, men glider, igen bliver han ramt. Og Mikkel, højre og venstre. Hvilken slagudveksling her. Mikkel Kessler overhovedet ikke medtaget efter den guldtur, der primært skyldes, han mistede fodfæstet og gled. Men blev ramt et par gange lige efter. Og Mikkel bliver ramt af højren igen for Frost. Uha. Pas på, Mikkel. Og igen. Uha. Han har masser af overskud til at komme tilbage, Mikkel, hele tiden. Frotter arbejder uden parader. Og en femte omgang, som jeg vil give til Carl Frost. Den første omgang, han vandt.
Og en klar opfordring fra Jimmy Montoya til Mikkel om at blive i midten. Og her er det, at Mikkel på atræten glider og slår en koldbøtte. Han bliver ramt af højre hånden. Blev stående i midten, styrer kampen fra midten og lader være med at gå ind i slagsmål med Frotz. Højre hånden, rent. Den gjorde mig ikke noget, siger Frotz. Skal der være en til? Nej, en herrekamp. Oh, godt dybt arbejde fra Mikkel og forsøger med højre overkort. Arbejder med sin venstre jab. Frotz provokerer. Helt uden på rædder. Der er masser af plads. Arbejder godt med venstre jabbet, Mikkel. Og der kom højre hånden fra Frotz igen, men den traf ikke målet. Fremragende arbejde af Mikkel Kessler her. Stadig arbejder han godt med venstre jab. Kom nu med den lige højre, den direkte højre. Der! Der var den! Der var den! Frotz kan også tåle det. God undvielse, Mikkel Kessler. Godt fanget af venstre jabbet her. Bokser med stor, stor autoritet, Mikkel Kessler. Hurtig, bevægelig og har ikke lavet sig mærke for alvor de gange, han er blevet ramt. Du bliver nødt til at lade ham arbejde lidt mere. Du skal komme med en højere uppercut. Du må ikke lade ham styre slaget. En erkendelse fra McCracken om, at Carl Frotz er lidt på rumpetten. Jeg har 5 omgange i øjeblikket til Mikkel Kessler og 1 til Frotz. Måske var 4 omgang lige. Det er det store spørgsmålstegn.
Flot, flot kombination igen. Frost for langsom i kontraren. Mikkel Kessler op på tæerne, let hurtigt benarbejdet. Carl Frost kæmper, sunk på flade fødder. Ramt her. Frost virker træt i denne her omgang, synes jeg. Er tung på benene. De udfordrer hinanden med paraderne ned langs siden. Eller armene ned langs siden. Op mod hjørnet med ham. Pres ham op i tårne. Godt, Mikkel. Mikkel støder i serier, kombinationer, frots, når han slår enkeltslag. Og Mikkel på vej mod at vinde en ny omgang. Der er altså plads til den direkte højre, hvis han kan få den ind. Og igen fanger Mikkel Frost flere gange. Ja, ja, det er Frost, der vender ryggen til. Hold ham derinde. Hold ham derinde, Mikkel. Ny omgang til Mikkel Kessler. Og her Carl Frost, kæreste Rachel, der virker bekymret. Mikkel er ved at køre den her kamp hjem på tempo, overblik, kombinationer, serier. Men hvert et sekund kan blive skæbnesvangert med en Carl Frost, der stadig har slangehugget. Men de gange, det har ramt Kessler, der har det ikke bidt for alvor. Og den, der kom Mikkels højre hånd. Bang! Frost virker slidt i øjeblikket. Vi har fanget af venstre jabbet. Men Frost har ikke meget andet at byde på i øjeblikket end sit lange venstre jab. Og et utroligt tungt benarbejde, Frost kører med. McCracken sagde til Frost inden denne her omgang, du kan da ikke være træt allerede.
Måske for at provokere. Ja! Der kom højrehånden. Rent ind på kæben. Han var rystet. Fyld op, Mikkel. Fyld op. Overbevisende. Mikkel har Frots i vanskeligheder. Frots er i tårne. Frots er ved at blive udbokset herovre, men han er livsfarlig hele tiden. Frots har skader ved øjnene. Han er bagud på pointen. Hvis kampen bliver stoppet nu på grund af skade, så vinder Mikkel. En fantastisk veloplagt Mikkel Kessler. Fuldstændig struttende selvtillid. Han er tilbage. Kan han holde? Stor omgang til Mikkel Kessler. Ny omgang til Mikkel Kessler. 7 omgange har han vundet. Og det er her, han er rystet. Flot, flot højre fra Mikkel. Og vi kan høre i ringhjørnet hos McCracken, at Frots er i vanskeligheder. Hører du mig? Du må tage nogle chancer. Du må blokere ham. Rachel er bekymret. Har god grund til det. Frots har kun vundet én omgang. Det var 5. Er Mikkel på vej til at genvinde den VBC-titel, han tidligere havde? Og på vej til en renaissance her i Super 6. Pas på, Mikkel. Pas på. Carl Frotz er til at læse. Venstre jabbet, og så højeren, og så er der ikke så mange flere kombinationer, og så et forfærdeligt uppercut, som vi ikke har set noget til endnu. Bare det ikke kommer. Det var der. Ja, det er godt, Mikkel. Frotz er skadet. Flinger i ansigtet. God venstre igen for Mikkel med krop bag. Mikkel bliver fanget, ramt 2 gange. Men det gør ham ikke noget til tilsyneladende. Og igen. Godt, Mikkel, igen. Overblik har han. Frots får slet ikke udnyttet sit jab. Og der er ikke bund længere i Carl Frots venstre jab. Det er på skrømt. Det er en pejling i stedet for et stød. Utrolig fokuseret, Mikkel Kessler. Helt den gamle. Pas du på, Mikkel. Op med den højre vante der. Op under kæben, tak. Der bliver han fanget i venstren. Frost følger op. Fantastisk.
fantastisk kombination. Slutten af med en flot, flot venstre. Oh. Det her, det er altså en mega VM-kamp. Noget af det mest intense, jeg har set i årevis snart. Du bliver nødt til at bestille noget, Carl. Du bliver nødt til at bruge dit jab. Du bliver nødt til at koncentrere dig. Jab, jab, jab. Vi har i den grad brug for en stor omgang. Vi er bagud, bliver der sagt til Carl Frotz. Og som jeg har kampen i øjeblikket, så selvom Carl Frotz skulle vinde de tre sidste omgange, hvad der ikke er grund til at tro, så er det Mikkels kamp. Det eneste Mikkel skal passe på nu, det er ikke at blive fældet af den højre hånd. Han er på vej mod verdensmesterskabet igen. Pas nu på, Mikkel, pas nu på. God højre fra Mikkel. Den sad lidt langt omme, men okay. God undvielse fra Mikkel. Fantastisk benarbejde. Glimrende kombinationer igen. Mikkels skade har skadet ved det ene øje. Blodet siler ned. Lad så tydeligt irritere skaden, Mikkel. En alvorlig flinge, han har. Uha, Mikkel hæmmede den. Og det hæmmer klart hans boksning, og Frog er på vej tilbage. Men vi skal huske, at hvis kampen bliver afbrudt nu på grund af den skade, som Mikkel har, så skal den gå til scorecard. Og det betyder, at Mikkel bliver verdensmester. Han må føre hos dommerne. Jeg kan ikke forestille mig andet. Frotz har også en flinge over næsen. Stadig bokser Mikkel. Fremragende med stort, stort overblik. Jeg har sagt det mange gange, Mikkel har granitkæbe. De gange, hvor Frotz højre har været rent ind og træffe Mikkel, der har Mikkel ikke så meget som blinket med øjnene. Kun én gang var han nede, det var da han glid. Blev slået og glid. Pas nu på, Mikkel. Pas nu på, Mikkel. Frotz har kun én ting at gå efter nu. Det er nok out. Og der bliver arbejdet hårdt med flingen på Mikkels venstre øje. Den er dyb. Vi bliver nødt til at lappe den sammen, siger Jimmy Montoya.
Du skal få ham til at fejle, og så skal du slå kontra. Og det, der er værd at ske med Mikkels øjenbryn, det er sikkert reminiscenser fra hans skader mod André Ward. Når først bokser for alvor og får skadet deres øjenbryn, så bryder de hurtigt op igen. Ja, han er tændt. Næst sidste omgang med en Mikkel Kessler i front. Har kun tabt én omgang, som jeg ser det. Pas på dig selv, Mikkel. Du kan tåle at tabe de to sidste omgange. Jeg kan ikke forestille mig andet, du vinder kampen, selvom du skulle tabe de to sidste. Frotz er meget langsom nu. Går alene efter nok afstød. Han ved, han ikke kan nå at score noget som helst i den store sammenhæng. Pas på, Mikkel. Pas på. Han er kun ude på at slagte nu. Ej, hvilket drama her. Tempoet faldet lidt. Slagudvekslerne ikke. Igen en fænomenal kombination. Scorer i serier, scorer i kombinationer. Frost slår stadig kun enkelt slag. Der blev han ramt af højere end Mikkel. Der blev han ramt. Og Mikkel et øjeblik ned på flade fødder. Lad være at tage chancer. Du skal bare overleve. 4 minutter og 26 sekunder tilbage, så er du verdensmester. Åh, Frost rystet. Ej, hvilket opsidningslag. Den kanadiske kampleder har næsten ingenting haft at lave. Mikkel bliver ramt 3 gange her. Pas nu på dig selv. Bare Mikkel Kessler nu ikke gå hen og lave en German Taylor. German Taylor udboksede Carl Frotz i 11 omgange og nogle af 40 sekunder. Og så blev han fældet med 14 sekunder tilbage af Carl Frotz højre. Godt, Mikkel. Ti sekunder tilbage af næst sidste omgang. Mikkel bliver ramt af venstren. Det gør ham ikke noget tilsyneladende. Ej, de er fuldstændig udmattede begge to. Prøv at se Mikkel her. Dyb højre og venstre. Frotz fanger noget af det i paraderne. Ja, Rachel, hun ved, den er gal. Hvis du vil have den fucking titel, så slår du til nu, siger Jimmy Montoya til Mikkel, og det samme bliver der sagt i Frotz ringhjørne. Mikkel på vej mod verdensmesterskabet. Han skal holde 3 minutter endnu af dette uhyggeligt intense opslidningslag. Lad nu være med at dumme dig. Frotz arbejder alene for at få højre hånden ind. 2 minutter og 41 sekunder tilbage, så har vi en verdensmester. Jeg er sikker i Mikkel Kessler. Han skal bare holde sig væk fra Frotz højre. Fejler venstren.
Frotz forsøger at hamre højere end primitivt ind. Op med paraden, Mikkel. Du kan tåle at tabe den her omgang, og du er verdensmester. Fantastisk indsats af Mikkel. Mikkel Kessler, 2 minutter fra verdensmesterskabet. Jeg kan ikke forestille mig, at sidedommerne ser kampen anderledes. Den var dyb, den venstre. For dyb. Ja, det er rigtigt. Udmærket den kanadiske kampleder. Og samtlige 10.500 tilskuere i Messecenter Herning i halve M. Mikkel bliver ramt og presser. Alle står op og råber Kessler, Kessler. Og hvilken slagudveksling. 1 minut og 20 sekunder tilbage. Blodet siler ned fra Mikkel Kesslers flækkede venstre øjenbryn. Mikkel er ligeglad. Pas nu op med højre vanden. Lad være med det der. Pas på dig selv, Mikkel. Mikkel, pas på dig selv. Mikkel, pas nu på dig selv. Det sidste minut bare. Nej, venstre hånd. Og igen, og højre. Og højre venstre. Mikkel rammer Frotz. Frotz er ramt hårdt. 40 sekunder nærmer vi os. En fantastisk Mikkel Kessler. En af hans største kampe nogensinde. Rammer med højren. Frotz bløder fra venstre øjenbryn. Kessler bløder. 32 sekunder igen. 29 sekunder, så har vi en dansk verdensmester. Jeg er sikker, jeg vil være sikker. 20 sekunder tilbage. Lad nu være, Mikkel. Sådan. Væk fra ham. Inderhold. Det er rigtigt. 10 sekunder tilbage. Mikkel Kessler rammer. Frotz rammer. Hvilket slag. Et VM-slag. Og titlen er Mikkel Kesslers. Det må den være. Fantastisk kamp. Fantastisk kamp. Mikkel Kessler må være verdensmester. Han er gennembanket. Frotz. En verdensmester vendte tilbage. Prøv at se op i ringen. Simon Lund. Malte, hans barndomsven. Jimmy Montoya, Wilfred Sauerland. Kalle Sauerland. Thomas McCong, hans fitnesstræner, hans fysioterapeut over til højre. Hjælpetræner Jarvis. Simon Lund, manageren her med brillerne. Og Rachel, Frotz kæreste, ved den er gal. Det kan kun gå én vej, det bliver at være Mikkel Kessler. Den er hjemme, siger Chavez og Jimmy Montoya. Det kan ikke gå galt. Carl Frotz, manden, der ville slå Mikkel Kessler ud i fjerde omgang, er blevet slidt op af en fantastisk velboksende Mikkel Kessler. En Mikkel Kessler, der fandt sin selvtillid. For få uger siden virkede han, som om han er en mand, der ikke rigtig troede på sig selv, men i de sidste dage, der har han været determineret, fokuseret, koncentreret og ovenpå. Og endnu en sejr på hjemmebane i Super Six. Så meget betyder det at have 10.000 i ryggen, når man samtidig er en så eminent bokser som Mikkel Kessler med et gigantisk slagrepertoire og et hjerte, et megahjerte, et løvehjerte. Slangen blev hugget over. Rachel græder. Vikingkrigeren hiver ham i stykker og se en flænge, Mikkel har. Puha.
Kalle Sauerland helt op at køre. Hakken Døring i baggrunden. Okay, vi skal have en officiel afgørelse. Og mens vi venter på afgørelsen, så har jeg her i min boks fået besøg af Jan Christensen, den internationale kampleder. Kort, Jan, inden vi får afgørelsen. Jeg har den som en sejr til Mikkel Kessler med 9 med 11 vundne omgang. Hvordan siger du den? Jeg ser den meget så du godt, Claus. Jeg har Mikkel med vinder med i 11 omgang og en, som han tager, og det er i 5. omgang, hvor Mikkel er en lille smule på hælene. Så jeg vil sige en klar sejr til Mikkel Kessler, men en virkelig, virkelig, virkelig hård dyst. Og det kan være, at et par af dommerne har nogle omgange uafgjort, så derfor får vi måske nogle andre cifre. Men jeg er rigtig, rigtig spændt på at høre afgørelsen, men ingen tvivl om, at Mikkel Kessler han vinder. Det er længe siden, vi har set en Super Six-kamp på et så højt niveau. Det var verdensklasse. Ingen tvivl om det. Det var to bokser, som ville give hinanden en kæmpe kamp i de her fantastiske kulisser. Super indsats. Ja, kamplederen, han kunne være gået ud og have fået sig en forfriske. Han var der ikke brug for i store perioder. Ja, men det er en fornøjelse at se, så let der er at lave for kamplederen. Altså, det var en ren og en hård fight, men også en clean fight, absolut. Og de ville hinanden det bedste, men... Da Mikkel falder op og glider, jeg mener, han er ramt, men du mener ikke, han... Ej, jeg ser det ikke, som han er ramt. Han glider på kanvassen. Det er sådan, jeg vurderer det, og det er også sådan, kamplederen vurderer det. Godt. En fantastisk kamp. Vi skal mange år tilbage i Danmark, hvor vi har set sådan. Altså. Det var helt utroligt og utrolig fair og velboksende. Jeg var lidt bange for, at Carl Froggen var bare måske lidt af en street fighter, men det må jeg skulle sige, det var han i hvert fald ikke. Absolut. Fantastisk. Super indsats. Lidt dristigt af Mikkel, at han sågar i 9. om igen i 11. og 12. omgang bliver ved med at køre i samme stil, i stedet for bare at pakke sig ind i forvisning om den der dag. Mikkel han havde noget at skulle bevise fra hans indsats i USA, og det var en helt, helt anden Mikkel Kessler, vi så i dag. Han var skarp fra starten af, går ind og tager kampens midte, ringens midte og styrer Frog. Men ja, den flænge, Mikkel har over venstre øje, han fik også flænger mod Andrew Ward. Ja. Super Six-turneringen fortsætter. Mikkel skal bokse mod Alan Green i september. De kan altså godt bekymre mig, at Mikkel Kessler, der aldrig tidligere har haft store flænger, nu begynder at få den slags. Ja, altså der er ingen tvivl om, at den flænge, der skal de altså virkelig have fat i en dygtig cutman, og den skal have den rigtige hvile og den rigtige ro og skal syes på den rigtige måde. Det skal i hvert fald laves. Hvis vi går tilbage i historien i gamle dage, Børge Krog, han fik et par flinger over øjenbrynene i starten, og da han først havde fået det, så var han en bløder i enhver kamp. Ja, det er desværre en tendens, der er jo selvfølgelig i hårde kampe. Lad os høre det. Ladies and gentlemen, after 12 rounds of action, we have a unanimous decision. Enig afgørelse. Judging ringside, Roger Tillman scores the bout 117-111. 117-111, stort. Scores the bout 115-113. 115-113, det var snævert. Daniel Vanderbilt sees the bout 116-112. 116-112. Alle til Mikkel Kessler, det bør det være. Ja. Mikkel Kessler vendte tilbage. Efter afklapsningen i Oakland, så er Mikkel tilbage og har taget det WBC-bæltet igen, som han tidligere har haft i karrieren. Han mangler nu et WBA-bælte. Det kan han også få senere, og han er absolut tilbage i Super Six. Det her giver ham 2 point, og dermed er Super Six-turneringen helt åben. Caroline Wozniacki i baggrunden glæder sig over vinden Mikkel Kesslers fænomenale sejr. Hvilket brag af en VM-kamp. En smuk, smuk sejr. En smuk forestilling. Mit livskamp bebudede Mikkel Kessler, inden han gik i ringen. Jeg skal love for, at det var i denne sammenhæng ikke en kliché. Det var måske Mikkel Kesslers bedste kamp nogensinde, med alle de odds, der var imod ham, og med
det han kom med i bagagen, et nederlag fra Oakland i USA mod Andre Ward. Forskellen var, at Carl Fott var langsommere end Mikkel Kessler, og når Mikkel Kessler også på sin hurtighed er ovenpå, så er hans slagrepertoire, hans hjerte og hans jernkæbe så store aktiver, at han ikke kan stoppes. Han er absolut med i Super Six-turneringen igen, og han er verdensmester frem for alt igen. Hvilken boksaften?